Jeg kan jo nok ikke skjule det mere, men det er min sidste beretning som formand. I hvert fald for Biblioteksforeningen. Der er faldet et par lunser af hjemme i kommunen, hvor jeg også er blevet formand, men det behøver I ikke beskæftige jer med. Det klarer jeg. For mig har det været 8 forrygende år, fantastiske, hvor jeg har lært rigtig meget og rigtig meget omkring den formidable udvikling, bibliotekerne har været igennem, den viden og den innovation og den måde, I har fornyet biblioteket på, sat dagsorden og så videre. Det har været en dejlig oplevelse. Jeg har sagt forskellige ting i de 8 år, jeg har været formand. Det er ikke alt, jeg vil gentage for jer, men dog en enkelt ting. Jeg havde i 2007 den vision, at man godt kunne have lidt længere åben på bibliotekerne. Udvidet åbningstid med differentieret betjening. At det ville så udvikle sig til det altid åbne bibliotek, det havde jeg ikke drømt om. Men det viser igen, ikke at man ude på linjen tog mine ting alvorligt måske, men der kom noget i presse og så videre, at man gerne ville have mere åben på biblioteket, og den handske, den tog personalet på bibliotekerne op, og efter min mening har de løst det. Det er faktisk sådan, at borgerne foretrækker det, men jeg vil også skynde mig at sige, at et bibliotek har betjening, men det behøver så ikke at være hele tiden, og den må også gerne være differentieret. Vi har også udviklet vores organisation. Det skal jo ikke skjules for nogen, at organisationen har været igennem nogle spareøvelser, fordi kommunerne har været igennem nogle spareøvelser, og at vi har nedsat kontingentet 10%. Der er en anden lille øvelse, som vi skal også være med til, eller I skal være med til. Vi holder kun generalforsamlingen nu hvert 4. år, mens der i de mellemliggende år bliver bibliotekspolitiske debatkonferencer, altså hvor vi sætter politikere og biblioteksfolk stævne for at gå dybere ind i debatten, så vi ikke bliver helt afhængige af, at der står en formand og aflægger beretning hvert år. Det klarer Danmarks biblioteker så udmærket med at skrive den skriftlige beretning, og så kan man koncentrere sig om de hotte emner, som nu engang er i biblioteksverdenen. DB er jo det fælles talerør for kulturpolitikere og for biblioteker, og DB er til syvende og sidst skabt for borgernes skyld. Både for os og for bibliotekerne er det borgerne, der er i centrum, og deres behov, vi handler ud fra. Nogle mener, vi skal gøre noget andet, men det er nu engang sådan, at folkebiblioteket altid skal være et spejl af samfundet. I et stadig mere opdelt samfund med flimrende informationer, ender den demokratiske samtale nemt med at blive kort, unuanceret og overflødig, og det fortjener demokratiet ikke. Derfor er jeg glad for, at vi har Folkebiblioteket, for her er et frit mødested for alle. Jeg var så enig, det kan I mærke, i det jeg siger, med Anker Brink Lund, og vi havde ikke talt sammen inden, men det er jo meget spændende, at man kan være enig med en forsker om den del af det. Folkebiblioteket er rammen om den demokratiske samtale. Det er muligheden for at nå længere end til den første side på Google og nå længere end de hurtige replikskifter på de sociale medier. Folkebiblioteket er sted til fordybelse, viden og læsning, og det er vores fælles mødested. Derfor fortjener Folkebiblioteket at blive styrket for at styrke demokratiet. Selvom Folkebiblioteket er langt den mest besøgte kulturinstitution, er den også under pres, som følge af den øgede digitalisering og en hel masse konkurrerende aktører, private entrører og andre, for bibliotekerne er nemlig ikke det sidste, for bibliotekerne er det sidste ikke-kommercielle mødested, borgerne kan komme og få hjælp på. Bibliotekerne er med til at gøre denne forskel, og det skal vi holde i hævd.
I øvrigt vil vi mene, at DB også gør en forskel. Den allerstørste debat, vi har haft, måske, var opbakningen til, at digtoplæser i ytringsfrihedens navn, den handlede om Yahya Hassan oplæsning på Vollsmose Bibliotek, som først blev aflyst og senere flyttet til en nærliggende skole. For inden arrangementet kunne gå i luften, pressede vi på, for at arrangementet kunne gennemføres, som det fremgik af flere medier. Netop ud fra argumentationen om, at biblioteket skal være farligt, hvis det skal udfylde sin demokratiske rolle og være rammen om samtalen. Hvis jeg kom til at sammenligne det med det politiopbrud, der var på Odense Stadion, når Brøndby eller FCK og OB spiller, det samme kunne man have stillet til rådighed. Vi måtte dog bøje os for PET, der mente, at skolen var et sikrere sted. Yahya Hassan og alle andre har en demokratisk ret til at udgive digte, til at læse digten op, hvor man vil, og det lægger biblioteket gerne hus til. Ja, faktisk er Folkebiblioteket skabt til det formål. Biblioteket er demokratiets og ytringsfrihedens hus, og derfor er jeg også glad for, at de kæmpede kampen i Odense sammen, selvom oplæsningen måtte flyttes. Noget andet, der har fyldt i biblioteksverdenen, er danskernes digitale bibliotek. Vi har understreget, at DB bakker 100% op om DDB, som det hedder i populær tale, men har også påpeget, at der skal til at ske noget med den indholdsmæssige del af DDB. Visionen er flot og skulle gerne sikre lokalpolitisk engagement og ejerskab, og det gør den jo ved, at 96 eller 97 kommuner har tilmeldt sig DDB. Men vi mener, at indholdssiden også skal med nu, og der skal skabes forretningsmodeller, der gør, at man kan komme længere med at samle de digitale ydelser, så borgeren, for det er det, det hele drejer sig om, kan få en nemmere adgang til det digitale. Danskernes digitale bibliotek skal være den fælles ramme for borgerne, også til e-bøger, musik og alt andet digitalt. Så jeg håber, at vi kan være med til at speede processen op. Det er sådan, at vi holder møde med styregruppen indimellem. Og indimellem, det kan godt gå halve år imellem, men alligevel, vi har da påvirket det sådan, nogenlunde godt, synes vi selv, og der er ved at komme meget god struktur og involvering af det, som biblioteksfolk kan, nemlig det innovative, det udviklende, også i denne her sektor. Navnet Danskernes Digitale Bibliotek, der mener vi, jeg, at danskernes, det er ikke kun danskernes, men hele Danmarks digitale bibliotek, så det drøftede vi med kulturministeren på vores sidste møde med hende. Hun har så senere lanceret Danmark Læser, og det noterer vi os med tilfredshed, at det ikke er danskerne, der læser, men Danmark Læser. Så vi er vel på vej til at kalde det Danmarks digitale bibliotek, tror jeg, håber jeg, ved jeg ikke. Der er mange muligheder der. Tænketanken. Generelt synes jeg, at vi har fået bibliotekerne højt på den politiske dagsorden, og jeg vil gerne fremhæve folkemødet. Det folkemøde, der finder sted på Bornholm, og er jo et samsurium af alle mulige ting. Folk, politikere, foreninger og os. Os, der gerne vil være med sammen med Tænketanken Fremtidens Biblioteker, og vi stod for en række aktiviteter i bibliotekernes fælles telt, BIP-zonen, ikke BIP-zonen, men BIP-zonen, som også Statsbiblioteket var medsponsor eller hovedsponsor for. En stor succes, som vi vil fortsætte med i år, det vil også række, det vil også være med til, at en række af de undersøgelser, som Tænketankens Bibliotek har lavet, den store rapport, som vi holdt møde i Nørrebro Stater med for nylig, som ligger på jeres bord foran jer, forhåbentlig, rapporten, det var så i morgen.
der kan man se, at det er en beretning, der taler om også, hvad der sker i fremtiden. Så i morgen kan vi ikke forvente tasker, men en rapport om Tænketankens fremtidige biblioteksundersøgelse. Det synes jeg bliver spændende for jer at læse. Jeg var inde på Nørrebro Teater, og det var hamrende spændende. Der var endda så mange, så det var lige ved, og de rykkede ud på gaden for at kunne høre det. Jeg vil sige, hvad vi har bedrevet. Kulturkonferencen, det er jo kulturudvalget, der lavede det, og det gjorde de i Odense, og det gjorde de sammen med GEL-arkitekterne. Og på baggrund af den kulturkonference om mennesker i byrummet, biblioteket som vækstgenerator, har vi holdt to temamøder, som har været fuldstændig udsolgte. At det vil sige, at der kom så mange, som vi måtte stoppe tilmeldingerne. Det skal kulturudvalget have hjertelig tak for, fordi det er rigtig vigtigt, at vi sætter nogle lidt andre ting på dagsordenen hver andet år, og det sørger kulturudvalget for. Vi er også med i projektet, hvad skal jeg med kommunen, som holder en stor konference om digitalisering og dannelse og demokrati 24. april på Varetorv, hvor indenrigsministeren vil komme. Det er lidt en annonce også om, hvad der sker i nærmeste fremtid. 24. april fik I den på Varetorv. Det gjorde I. Det kan jeg se på jer. Det politiske fylder selvfølgelig rigtig meget i vores verden for en interesseorganisation som DB. Vi besøger ministeren, folketingspolitikere og alt andet, har dialoger med dem og samtale om det vigtige om biblioteket. Men vi har også øje på, at der har været kommunevalg. Og derfor lavede vi en aktiv kampagne, der hed Valgkampagne. Ikke så mærkeligt. Som var direkte rettet mod alle opstillede kandidater og deres mailboks, samtidig med en del af budskaberne blev udsendt som pressemeddelelser. Alt sammen med udgangspunkt i et godt bibliotek udvikler kommunen. Og det er jo hamrende vigtigt. Jeg vil sige, for min egen oplevelse i de 8 år, så har jeg haft den glæde at besøge rigtig mange af kommunerne. Mødt rigtig mange engagerede lokalpolitikere, rigtig mange engagerede bibliotekschefer, kulturdirektører. Det har været en af de mere givende ting for mig, samtidig med forretningsudvalg og repræsentantskab, men det har været givende at være ude på linjen og møde alle mulige forskellige former for at drive bibliotek. Anker Brinklund sagde det. Det er den sidste bastion, vi har i forhold til detailstyring for Folketinget, er kulturområdet. I skal sørge for at hæge om det. Jeg er fuld af beundring over alle de ting, der sker i jeres biblioteksverden. Sommetider har vi oplevet, at bibliotekschefer er glædet en anelse ned i hierarkiet. Og der, når vi kommer på besøg, får de så lejligheden til at høre, og det er ganske spændende det her, jeg nu siger, at kulturudvalgsformanden udvikler en vision, som de ikke har hørt om. Og dermed er der skabt baggrund for en samtale og en dialog. Så sådan er det også en gang imellem. De fleste gange vil jeg dog sige, der er dyb harmoni. Jeg er enig med Anker Brinklund. Store planer skal man nok vare sig for. Men må man have en strategi, og så må man lave den om efter den hverdag og den praktik, der ligger i at drive et bibliotek. Tusind tak skal I have alle de kommuner, jeg har besøgt. Og de andre er der andre fra forretningsudvalget, der har besøgt. Jeg skrev også en kronik, og det gør vi ind imellem i sjællandske medier, som har været citeret flere andre steder. Og hvis I spørger, hvad der står i kronikken, så var det en oprustning af Folkebiblioteket. Ikke så mærkeligt endda. Vi må forlange, at der skabes en sammenhæng mellem de opgaver, biblioteket får, og de midler, der bliver sat af til Folkebiblioteket. Og det er jo rigtigt, hvad Anker Brinklund igen sagde, at sportsforeningernes medlemskab står stærkere. Men når jeg nu siger, at vi er ca. 85-87 medlemmer og fået nye til i Danmarks Biblioteksforening, så er det jo en manifestation af,
at det kommunekort, vi helst vil tegne fuldstændig med alle medlemmer, fordi vi kan ikke lide, at man har en... Ja, oh, jeg var lige ved at tage et stort ord i munden, jeg gør det. En usolidarisk gang med at lade de andre bare betale. Vi er et fællesskab, og det fællesskab skal sørge for, at Folkebiblioteket bliver tænkt op på den lokalpolitiske, kommunalpolitiske dagsorden. Det er min sidste beretning, og det er jo altid med vemod, man aflægger en sidste beretning. Det lyder næsten, som om man døde, når man gik ned ad talerstolen. Det gør jeg ikke. Jeg tror selv, jeg lever i bedste velgående, og det gør DB også. Fordi i anden halvleg skal vi vælge en ny formand, et nyt formandskab, som godt kan være nogle af de gamle selvfølgelig, et nyt repræsentantskabsmøde, og der vil jeg bare sige velkommen til jer til arbejdet. Det har været rigtig spændende at observere og deltage i nogle af møderne ude i regionerne om at få valgt repræsentanter. Der har også været suppleringsvalg, så det er et fuldtalligt repræsentantskab, der møder. Og så skal man så om en måneds tid vælge forretningsudvalgets medlemmer, når DB's første repræsentantskabsmøde ligger om en måneds tid cirka. Datoen kan jeg ikke sige, fordi den nye formand skal jo også være med til at sætte dagsordenen. Min dagsordensætning holder op i morgen eftermiddag, og så vil jeg lige vil sige, så må I have det rigtig godt, men det vil jeg vente med til i morgen. Jeg vil godt understrege, at i Danmarks Biblioteksforening tror vi på fællesskabet. Vi tror på, at vi står stærkest, når vi står sammen. Vi tror også, at økonomi betyder noget for jer. Det kan vi i hvert fald har fået meldinger om. Og derfor har vi også sat kontingentet 10% ned. Det er klart, det gør vi ikke uden omkostninger i DB. Og de omkostninger har været, at vi har reduceret tonnagen inde i sekretariatet. Det kan selvfølgelig ikke blive ved at gå. Vi kan jo ikke nøjes med en direktør alene. Der skal jo også være en chefkonsulent, der skal være en sekretær, der skal være andre. Og derfor er det dejligt at opleve, at vores midler til projekt eksempelvis er blevet accepteret i regnskabet. Jeg vil godt betro jer omkring regnskabet, at hvis, jeg siger hvis, det sker aldrig, men DB skulle blive opløst, så har vi nok til at betale enhver sit, og det er det mål, vi har med den formue, vi har, og ikke et andet. Jeg er stolt over de mange synlige aftryk, som jeg som, der står her, formand, ja, som DB, som forening har været med til at sætte både den biblioteks- og kulturpolitiske dagsorden. Men først og fremmest er jeg stolt over at have mødt jer, både lokalpolitikere og kulturpolitikere. Det er ikke så mærkeligt. Jeg har selv været formand for et kulturudvalg og borgmester og alt, hvad der hører til. Men biblioteksfolket, som jeg ikke kendte i dyben, de samtaler, den innovation, den begejstring, I udviser, er eksemplarisk i en sektor, som udvikler sig fantastisk. Og I er sommetider rollemodeller for den udvikling, der foregår i andre kultursektorer. Tusind tak skal I have.